Halløj, og velkommen til. Hold kæft, jeg har gamet meget i dag. Og jeg kom level 100. Det gør faktisk i går, men nu spiller jeg med skinnet, så ja, jeg er level 100. Og vi starter lige med at spille en lille smule billigt. Det var meget, meget let, vi lige nåede, og det gik ikke så godt. Så det klipper en del af fra. Og så spiller vi med Isco og Saki, og så joinede Bimse. Og det gik noget bedre. Og vi chokede også lidt nogle games, sådan lidt forskelligt. Men det var godt. Det var nogle gode games. Det var dejligt at spille med sig igen. Det har jeg virkelig savnet, efter jeg var på ferie. Så enjoy. Jeg har en høj pande med hende her. Jeg var lidt. Ja, lidt. Okay, shit. No. Ja, den er så lidt stor, den pande her. Den er ikke stor, den er bare høj. Meget høj, ja. Så jeg skal ikke i sniper fights. Ellers tror jeg, jeg er Gucci. Dit hoved, det er bare meget større, det plejer. Ja. Det er det ikke engang, det er bare højere. Den er pæk, den er også virkelig lang. Er den ikke? Jo, what? Er det hendes, eller hvad? Ja. Okay, hun er bare en long woman. Åbenbart. Long whammy. Likes it long, wait what? Yes. And thin, apparently. Ja, åbenbart også det. And sharp. Ah, okay. Yes, vi... Sådan, hvor skal vi hen? Jeg føler, den her pickaxe er så kort. Jeg føler, den er så lille. Ja, vi lander altså lige her. Bare lige fordi, så får vi lige det der... Jeg gider ikke det der spørgsmål, der. Okay, nu rammer jeg lige det mere. Oh. Ja. Den her solide kattekirken kan sgu da klare det selv, what the hell? Nej. Det gør helt ondt, den der. Det. Oh, ja. 10 ud af 10, mand. Okay, ja. Klar. Den misser det skud. Ja, han er også næsten lige. Nice, han venter. Kan du komme og... Oh, jeg ligger ind i... Ja. Fuck, hvor godt. Åh, hun healer mig. Nå. Hun til at kaste en chok på mig. Det er lidt... Må jeg ikke have det, jeg skal her. Det er skide godt. Nej. Okay, vi døde samtidig. Jamen, den kom bagfra. Skal til... Der skal vi til. Skide godt. Jamen, jeg er sådan for evigt i puberteten, tror jeg. Min stemme går helt ned i overgang. Hold da. Fuck. Ej, det der skjold burde jeg jo se på. Det har også en høj pande. Ja. Der har han faktisk godt ham der, nu tænker jeg over det. Nå. Så skal du ikke... Nej, så løber han... Han er med, der sidder hende den anden. Kom nu tilbage. Ja, det var godt. Han kan godt lide mig alligevel. Åh, ja, jeg har fået en kæreste. Åh. Oh. Hallo. Hallo. Det er min NK, det her. Jeg kan ikke ramme noget. Hvad fanden sker der? Jeg vil nå at score på ham. Det snakker vi aldrig. Aldrig nogensinde om det der. Aldrig. Nej, hvordan ramte det der ikke? Han har cirka 20 HP. Jeg ramte ham 4 gange med en pickaxe. Ej. Jeg tror faktisk, jeg ramte ham mere. Han er lidt længere bagud. Sådan den der. Jo. Han var meget low. Jeg har mange ramt ham én gang med min pickaxe, så jeg hovedet ham. Fragget den ene, han har en fragget mig. Okay! Fuck, men det er der overhovedet ikke liv, som jeg har. Kom igen. Han havde 8 HP på et tidspunkt. Nej, det var ham den anden. Ham den anden, der den nakkede. Han havde charge shotgun, grappleren, drumgun. Og var det... Havde han også børsen? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, men han havde... Jamen, det er gået i lobbyen, du er ikke enig. Åh, fuck, er det for et navn? What? Wait, what the fuck? What? Ja, det var mystisk. Vi er sink, mig. Det er vi også, mig. Så skal jeg have det. Hvad er det? Hallo? Ja, tak. Mærker jeg ved tilt, hva'? Lidt. Ja. Men det er bare for, at jeg er centralt med drømme om bacon endnu, kunne vildt gå og spise bacon i. Okay, det her regn med, der var det svaret på det spørgsmål. Hvorfor får du det til? Det er fordi, jeg drømmer om bacon. Men jeg er så sulten. Den havde jeg ikke regnet med. No. Men okay. Tidende til bacon. Jeg vil række mig, når jeg tænker på bacon, så...
Ja. Jeg vil brække mig, når jeg tænker på dig. Nej. Hallo! Hallo! Det bad du selv om. Ja, okay. Bitch. What? Den bad du også om. Nå, gjorde ikke. Ja, det gør så. Nå, gjorde ikke. Jo. Der er en lander i mit hus! Åh, nej. Åh, shit, der hvor plejer der ikke være henchmen heroppe. Ah. Hvorfor er der henchmen heroppe på taget? Der er den der, nej! Ham har vi. Åh, oh, jeg kom til at skabe mig. Jeg kan ikke komme ind her. Selvfølgelig har jeg ham. Nej, du ser ingenting der. Selvfølgelig har vi ham. Har vi ham? Okay. Der er nogen, der er irriterer nogen herovre, så derfor går jeg irriterer dem, der irriterer dem. Okay. Jeg har åbnet 100 kister. Eller, du har så hjulpet, men jeg er lige klaret dem. Er der low? Ja, jeg ramte igen. Der er en anden, der snakker med mig. Det er ikke sådan. Han er cracked. Han er død. Nice. Nå, så går jeg ned hen med mit kitchen. Nu kommer jeg til at bruge min... Jeg tror ikke... Jeg tror, de bliver færdige derovre. Okay. Gider folk at være med at ramme mig igennem alt og fucking alt? Om jeg føder en fucking baby lige med. Oh. Gør det lige. Det er vel da content. Nej. Cracked. Hvad fanden laver du? Hvad fanden sker der? Eller hvor er de henne? Nå, den ene anden har ikke HP. Jeg har hun ikke fået. Nu har hun i hvert fald lidt HP. Okay, jeg må bare heal det med. Nice! Det er fandme på tid! Så skede du ikke en baby alligevel. Nej, det gør. Eller fødte en baby, eller hvad det var, man nu gør. Jeg er ikke lige ekspert på området, men... Jeg vil sige, men skider på hvert fald ikke. Nej, det er nok ikke helt det. Så meget kan jeg sige. Ja, ja, ja. Så meget ved jeg nok også godt, selvom man ikke gør. Kan du sige det? Ja, I know. Kom, vi spørger ham om. Han nok. Ja, vi... Der er en mere derovre. Så kunne mis. Hvor er vi med? What the fuck? Nå, det er en decoy. Jeg prøver bare at løbe. Det er sgu det her, det er vi glade for. Det er lige dig, det her. Åh, oh, nej. Jeg er ikke så med på det her. Jo. Hvad gør det? Jeg vil snipe. Kæmpe vildt chok. Hvad helvede? Jeg har bugt inden den her ting. Hvad så, Isco? Der er en der, han vil gerne first mig. Det er ham. Okay. Han skyder mig igen marken. Jeg viser ham. Skyder mig igen marken, Isco. Attack af lort. Hvor er det? Det er ikke meget, den her. Men... Det kunne være godt. Attack de lort. Hvad fanden kunne du? Du blev blogger? Jamen, der er simpelthen der er lige blogger kønne der, ja. Nu er lige billedet af men jeg mangler bare lige jordbær og champagne. Det er sådan lidt uheldigt. Så jeg er ikke helt blogger endnu. Nej, det er da ikke. Men du var også glaspusteri og alt muligt. Ja, jeg er ude og opleve verden. Det var jeg altså. Det må man sige. Chef, den verdensmand. Ja. Jeg tror, jeg får mere motion på den ferie, end jeg har fået resten af året. Måske de sidste 2 år, det samme. Så det er sådan lidt. Ja. Lol. Wow. Bølede ned, du. Ja, det er en tunne. Det er sådan lidt spændende, det her. Ja, det kan man godt kalde det. Men det fungerer fint. Nå, den ene. Ramt 48. 34. No. Jeg bygger huset ned lige med Rauders. Der er nogle hulen. De har en RPG, det er lige sikkert. Skal du have den? Det kunne faktisk godt være. Okay, det var ikke. Læg en nok, tager en af ramt 100, en af ramt... Det ved jeg ikke. 55. Jeg hopper måske ind i boksen til 2 mand. Det var måske ikke så smart. Jo ikke. Vil du have skjoldet? Shotgun ham her, han er kun Lawson. Er han det? Han er den der. Ja, jamen, det er jo ikke en god shotgun, Isco. Det er så sgu også en shotgun. Jamen han er ikke shotgun nøn, Isco. Shotgun nøn. Ja, den der mythic shotgun der. The one. Er nogen af jer, der skal... Der er en hunting, hvis der er. Der er nogen af jer, der skal rocket riders. Åh, hop. Jeg står lige nede på kanten af jer. Kan man. Jeg kan bruge dem der bare. Har du ingen hunting? Nej, hvor den fik jeg ikke med. For helvede, den kunne. Wait, what? Jeg havde 1 HP.
Jeg spurgte også, hvor håndlængen var. Nå, der er der! Nå, ej, det er uheldigt. Nej. En tilbage, der var her. Ja. Det er jo lidt ægget, at jeg ikke lige har håndlængen der. Ej, jeg skulle vist have et HP, så skulle jeg hoppe af og pickaxe ham, inden jeg ramte jorden. Jeg gav ham 31 mennesker, det kunne godt være noget mere end... Ja, okay. Ja, det kunne være fedt. Jeg tror faktisk... Altså, en hunting er jo ret hurtig at reload i forvejen. Ja, yeah, kønne, det ved jeg jo godt. Men hvis det nu var en rigtig sniper, ikke? Ja, så havde det været hurtigere. En... Du udlægger det. Undskyld. Ej, der er vildt sådan baby, fordi jeg har slået. Ej, jeg ikke gør det. Au, jeg er død. Så er død. Nej, så kommer der ind i vinduet! Oh my god. Tak. Der er nogle væltede biler der. Hvad hedder sådan nogle? Autocamper. Væltede campingvognsbiler. Autocamper hedder det. Okay, det er helt væk. Det er nogle nye steder, kisterne. Åh. Hvis du lige lader dig dø. Åh, ja. Mig? Ja. Kan du lade dig dø? Det er sådan en spoiler, Kylle. Hva? Det kunne være meget bedre, hvis det var sket. Det er han var blevet frustreret. Ja, det kan jeg også godt komme til at blive alligevel. Nej. Jo. Hvad er den? Nej, kan du ikke. What? Jo, man kan. What? Jo, man kan. Men der er også en anden bug, hvis man bliver sådan helt i dag. Det er sådan en glide. Det kan ikke. Ah, okay. Er nogen, vi respawner ind? Han respawner. Nej, vi har den ikke. Mate, du gør det for tidligt. Jeg er nødt til lige nok ham. Så kommer hans mate og respawner ham. Ja, jeg skynder mig lige at finde en og sætte den op. Come on. Jeg har kun én reboot ind i han nok ham der, er der på vej derovre. Kan du finish ham? Der er en god busk her. Nej. Jeg har tænkt, det der hus der måske. Skal lige... Han er i gang. Har den. Ja, han færdiggjort. Ja. Go, skal der stinkes! Fireflies! Jeg har begyndt at være en anden, kom ud! Og man ved bare, han er sådan... Bare med dig, hvad før? Nice! Han er nok igen! Han er bare løbet! Ja. Hvis man lige havde der VG, ikke? Det ville lige kunne gøre den noget som helst måde. Nej, true. Ej, fordi Stengsys har alligevel en del tid, før at de når... Ja, det er det. Single player. Oh. Ja, så vil jeg ikke noget rent. Jeg vil ikke lige tænke på, jeg har ikke noget liv. Det er unlock of ren visko. Ja, jeg hjælper visko. Du kan gå ned, så hopper de med ned og så grabler. Yeah. Ja. Hvis de gør det, det gør de. Det gør de. De hopper med ned. Eller... Det er så sygt med smart, det du har gang i, det er det. Oh shit, jeg kan ikke få min gun frem. Ej, det er også... Ah, men... Han ved også fået deres bagefter, what the hell. Nå! Det var et no-scope. Han jumpshot no-scope og var okay, fair nok. What? Og var kæmpe så... Oh my god. Ah, det er selvfølgelig også... Ja. Ej, det var et flot skud. Jeg har to small. Så bare lige hvis det ikke er åbenlyst nok, at vi prøver at bait folk, så laver vi lidt spor. Sådan der. Prøv at vinde en healer. Ah, det er jo godt. Bare alle sammen har stack kål, og så... Nej, bare en der har... Ja, men bare som vi løber rundt med... Altså, så kan man få det til. Altså, jeg kan godt tage en shotgun, når den 5 stacks kål. Det ville være imponerende. Det ville være rigtig imponerende, fordi det... Ja. Altså, det er faktisk rigtig meget. Han skal ikke bruge en pickaxe, han tager lige det slot også. Ja, syv satan, der kommer du sgu med routers. Nu sko. Sent. Jeg kunne altså godt lige tænke mig lige at få min hævn for det, der skete sidst. Wait! Okay, det fik jeg så også. Hvad skete der lige der? Jamen, ser du lige dominiot, var det, der skete der i sko. Nu skal vi ind på 200 meter. Og en gang til i sko. Der er mange flere nede i kælderen. Ja, det går amok. Det går simpelthen amok, du. Der er stink. Nej, jeg får stink. Nej. Jeg er nok ikke tilbage nu. Nej, og tæt. Ild. Isko, du brænder os. Ja, Isko. Så brænder mig. Så gør jeg det, Isko. Åh, shit, det er face mongrel.
Det er en tøvare, der sidder inde i et træ. Bimse blev snivet. Skating in, han er knocked. Shake ham. Au. Eller lad være. Ja, sorry. Jeg tror, der er tre mand, der tager den der. Ja, jo ikke. Jeg går ind. Nå, jeg kan med Riz. For helvede. Nej, jeg nåede det ikke. Satan. Jamen, så må vi lige... Så må vi lige nakke en igen. Ja. Og Isko, det er ikke dig, der skal nakkes. Det var jo omvendt. Hvor er jo nærmere det der, ikke? Men han havde ikke... Wait, han havde ikke RPG'en. Så var der en rav, der havde... Ja, han er RPG. Han gav den til ham der... Hvor fanden er han den sidste? Han skyder efter mig. Han skal bare have lov til at få kort. Ja. Vi er ked af det, Isko, men Nå, han sidder derovre. Her. Tag den her, så hen kortet. Må lige sige, hvis han begynder. Wait, der er en, der er blevet re... Wait, han står... Han sidder stuck inde i reboot-tingen. Han står og danser inde i vores ting. Men er der, har vi fanget en? Men jeg tror ikke... Er han ikke blevet rebootet eller sådan et eller andet? Jo, vi har fanget en! Wait, hvad? Nå, du har ham jeg snipet for. Nå! Så der var to, der blev rebootet. What the fuck? Han var stadig den og hygget. han hænger bare nok. Han hænger der bare nok. Så kan jeg også lige få ham med. Men han er nu er han rebooter igen, når den er der stadig jo. Nej, det er også det. Pickaxe! Ej. Ja. Spørg om. Han er vild. Han er vild. Sådan, yeah. Med. Yeah. okay. Men den virker efter, at timeren er slut. Det giver god mening. Det er ikke engang løgn, det gør lidt impuls og sådan noget. Det gør alt muligt andet. Nej. Så gav det en semi-win, når vi fik ham der. Det var rigtig, jeg havde ikke nogen til at finde ud af det før. Sådan. Et par minutter efter. Epperface Mongrel. Men hvad var det kønne stille? Nej. Nej, det er I'm not a clickbaiter, is. Ikke Isko Bimse. Jeg har aldrig været den rigtige side, man godt kunne fylde ind. Ja, fyu. Så har det været good stuff. Sniper T-Fyu. Det var bare den mest godt video nogensinde, når der var fucking mange visninger. Ja, det er bare på grund af navnet. Det gør meget. Den er forklædet også, der. Den til venstre. Ja, men jeg skal have et våben. Jeg kan ikke komme der, der er nok kød. Okay. Okay, jeg fik et chok der nu. Jeg kan lige regne med. Jeg ligger hele vejen. Nå, okay, Bimse har ikke noget om. Snip! Crack, han er full shot. Jeg føler, han er full shot. Nice. Nok. Det er med, at han kommer ned. Han har chokbait ting. Hvem så det snakker jeg? Jeg tager aldrig nogen snakker med det. Det er sådan noget, der sker. Hvem så? Jeg kan ikke engang se dem. De er nede her. Jeg har lov til det her. Der er tag. Jeg redder dem så. Der er ingen med plumbækker af. Ah. Inger til, kigger I på mig? Nej, der er nogen lige på os. Ja. Jeg rammer 172, han dør ikke. Ja, der er et helt hold. Der er et helt hold på os. Brug tilbage. Er den ene nok? Er de fighter? Nej, de står fighter nu. Oh. Fik den ene. Det er fusken! Det er crack. Nice. Men hvordan døde han? Hold kæft, det var et scuff game. Punch card med, at man skal blive ved med at sige tak. Ja, det er også det. Jeg fik den lige nu, fordi jeg kom til at trykke en fejl. Så fik jeg to år. Jeg gør det sådan 1 ud af 20 games, så jeg glemmer det hele tiden. Nej, det begynder jeg på nu. Jeg lavede lige en note på den anden skærm. Han glemmer det ikke igen. Ja, det gør han. Det er sådan en one time ting, du fik til at lykkes, Isko. Eller, det var engang. Og der skete en fejl. Man kan. Ja, ja. Og du har pillet ham fra hinanden nu, eller hvad? Ej, når han... Fuck. Jamen, han sætter fast i en i vandfaldet. Ja. Så kunne han ikke komme ud. Og så døde han i stormen. Dårligt. Til gengæld, hvis solen havde været lige der, jeg havde haft masser af healing, ikke? Ja, det er rigtigt. Ud på at flyve, mate. What the f... Det er da en scambåd, det her. Nå. Der er folk med mig.
All in. Ja, oppe her. Jeg kommer bare ned her. Ja, hun er. Så ikke mening. What? Du er død. Jeg sad i en båd, og så døde jeg fall damage, da jeg hoppede ud over. Eller da jeg røvede over. Og jeg blev insta-fø... What? Gooding. Der er ikke noget godt, der sker over i spørgsmålet. Oh, der er en mand, der er med. Det er sådan, jeg vil give dig til. Hvad var du smed i luften? Ekstra shotgun. Vil du heller en tag ind? Var det ikke en charge sådan anden? Ja, men charge skyder ikke i dag. Nå, er det selvfølgelig. Så, der er sådan en point. Det var ikke ligesom mig i starten af sæsonen. Nej, okay. Tak, jeg synes, den var så dårlig, engang mig i isbind var lukket. Nej. Det skal ikke være en del af. Der ligger nogle mats allerede. Er der ikke noget OB? Ej, jeg venter så stoppet med at skyde lige, da jeg kom gående forbi. Hvad så ved du, så fik du tøj i pludselig selv? Åh, ja. Kant. Vi har spurgt på. Nej, jeg fik han våbnet. Det gjorde han. Min mus var for sig. Det var. Gå på en. Nej! Wait, vi døde begge to. Wait. Er den samme henchman? Nej, den ene er død til en spiller. Nej, vi døde begge to. Det er henchman. Min mus, der er et eller andet galt med den. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg tror, jeg ville høre. Så kan godt være, at jeg skulle have restet særligt, hvis din mus ikke fungerer. Jeg har en shotgun til dig den her gang. Må jeg komme op? Nå, Esko, Hvad nu? Jeg er ved at rest nu. Godt dog, rest mange. Jeg har en shotgun til en af jer. Det vil jeg gerne. Thank you. Nu er jeg lige. Nu er jeg lukket igen, hvad sker der? Du henchman, altså. Jeg vil bare ind ad den dør. Skyde mig. Du er ikke heller. Bimse takket ikke bussjåføren. Fik han slik det? Fik han takket den? Nope. Ha! Oh, man. Godt, mate. Jeg lige var døgnet, at du gav mig takket den. Watch it, man. Hvor er den der? Fucking note. Notes. Du skal... Den går af. Nej, nej, det er selvfølgelig... Jeg prøver at hjælpe, at jeg kan fikse mine problemer. Ah, ja. Vi har dit kort, så kan du bare sige til, når du engang vil reboote, så... Ja. Fedt. Lol. Det er lidt uheldigt, det der. Der havde jeg ikke lige fæst kunne han har meget lov med mig. Tak. Fuck here. Så reloadet. Han er armt, han er armt igen. Han er død. Et absolut deflekt. Vi har sparet Bims, han har ikke en særlig god komme. Det er jeg har en dag. Kæmpe dogs på en anden skærm, hvor det er den største skræft, der er. Hvorfor tror du, at jeg vælger hot drop hele tiden? Det er fordi sådan, at du ikke når at når huske det. Ah! Ja. Hvad? Det er bare en, du gemmer dig i, eller? Hva? Den gemmer man så bare i nu, eller? What? Det er selvfølgelig uheldigt. Sneaky. Ligger to bigs eller noget? Isko, hvad er det, du laver? Det ved jeg ikke helt. Hvorfor kan man ikke kaste dem med de andre? Fordi det er jo meningen at kaste dem til en anden, så healer man. Det giver jo ingen mening. Der var noget reboot over i et AC. 21. Holger, der er bananer. Wait, det var ramt hans hoved, det der. Wait. Hvad fanden? Jeg ved ikke, hvad de der laver. Order boys. Ja, de der er to af dem er døde, jeg ved ikke. To af dem er døde, jeg ved ikke hvor resten er. De stod bare to med nogen. Jeg ved ikke om de er helt ved kampen. Nej, den ene. Han faldt bare ned. Nå. Den anden døde også, tror jeg. Jeg snipede den ene. Jeg tror den anden faldt ned, ja. Ja.
kunne. Jeg døde ikke den her gang. Yeet! Peace. Hallo? Vi har tre. Den ene er nok igen. En gang 86. Peace, drenge! Den anden er vildt. Åh, det er det nok. Han nede i vandet. Åh, der har jeg været før. Det er ikke et rart sted at være. Ja, det er okay. Jeg kan ikke ændre fint. Det kan jeg altså. Åh, 0 stjerner herfra. Ja, cracked. Nice. Why? Ja, yeah, godt spørgsmål. Han har siddet og råbt. Reboot! Reboot! Og sådan en fun nok type. Kan I lige tage mig? Lige reboot. Her tilbud, hvis der er man får mig. Ja! Yeah. Det er sådan noget med sådan en V1 til sidst. Eller en 2 V1, og han så dør. Kan du lige få mig op? Ja. Klassisk kønnepat, der bare sidder på jorden. Nej, jeg bygger en op. Nej, not again, det dumme djæv. Åh, nej. Hvorfor sætter folk så altid der? Jeg ved det ikke. Er det den her? Ja, det er 2 mand op. Nok en op. Ah, fortjent. Stå. Nice. Der er en god lille fisk herinde, der er der. Åh, det føles så godt. Sniperen der sidder på det her fucking lortebjerg. Fucking. Jamen det er mit hadested i spillet her, det her lortebjerg. Det er forfærdeligt. Nok ham der, der er en tilbage. Det er en tilbage, ja. Jeg har en hånd. Det kan ikke tage ham. Ja, der er noget. Han er sidder på boksen. Jeg streamer her, og så lander du på lortebjerg. Gå, Saki, jeg splifer dig, og så rammer du. Nej, hvor sidder han inde? Ja, det ved vi ikke. Kom i gang. Han står lige der. Så ud i åben. Nej, han går ned. Ej, det er uheldigt. Han var ikke der. Karn 5. Det er stærk godt igen. Han er helt lukket mig, han er lukket mig. Nice. Det er nice. Så below, far better closer than we ever know. Selv tak. Så alle de dør bare foran mig. Ej, min smukke sangstemme.